fortsætter AGF's nedtur nu, hvor Superligaen er tilbage efter landsholdsperioden her. Nu skal de altså på hjemmebane have besøg af Horsens. Sådan et østjysk lokalopgør. Bliver det svært for AGF? Det frygter jeg for dem, at det gør. Altså et point ud af de, har de fået ud af de seneste fire kampe. Og det er svært at se, hvorfor det skulle stoppe lige her. Horsens kommer med så meget power. Trods karantæne til André Bjerregaard er skarpe på dødbolde. Dobbeltchance går jeg med kryds 2. Jeg hopper også med på den der halvgardering. Horsens har tabt tre kampe i år, men det har altså været til FC København, til FC Midtjylland og til Randers. Tre af de stærkeste hold i ligaen, så jeg tror altså også godt, de kan få noget med hjem fra Aarhus. Og hvis man tror rigtig meget på Horsens, så lokker det der total til os 4,75. Men jeg hopper med på halvgarderingen kryds 2. Yes, tredje mand på halvgarderingen, det bliver mig, fordi hvis fiasko det er ikke at få tre point, så er jeg fuldstændig enig. Hvis man kigger på det, de sidste tre hjemmekampe, som AGF har spillet mod Horsens, der har de ikke vundet nogen. En af en uafgjort. To gange har Horsens vundet. Det der kryds 2, det lyder meget plausibelt. Vi er ikke i tvivl. Horsens de får noget med hjem fra turen til Aarhus, når de altså sætter Superligaen i gang her fredag aften.